Velkommen til anden del af Øhavsmuseets serie om rekonstruktion af et jernalderhus. Stolpeparrene er selvfølgelig tilpasset på jorden, hugget til. Der er boret for til navler. Og den nemmeste proces ville man nok have været at rejse dem en af gangen. Sværte dem af eller afstive dem. Og så løfte bindpælken op på sin plads og slå navlen i. Men det vi har konstateret ved at se på stolpehullerne, det er jo, at selvom sådan nogle jernalderhuse jo er notorisk vene og skæve, så er selve konstruktionen her med stolpeparrene faktisk forholdsvis ret over det her mere end 20 meter lange stræk. Så vi mener, at det her er ikke lavet fuldstændig på sjus, men er lagt ud efter en snor. De huller, som er gravet til anvendelse stolperne, de er lagt efter en snor. Der er så variationer fra det helt lige stræk, som man kan se her. Men må ikke de er opstået i det øjeblik, hvor man har anbragt de her stolper i hullerne. Vi er nu i gang med en rekonstruktionsfase, ikke en byggefase. Sådan har man ikke gjort, men nu det vi gør, det er at få lagt de tagbærende stolper, fagene her, ind i præcis de steder i anlægsbordene, hvor vi fra udgravningsplanerne kan se, at de har været.